Jamen altså, jeg vil bare høre om ting. Det er fordi, jeg vil høre, er I glade for, at Oscar på er tilbage igen? Tilbage igen? Til skolen? Nej. Eller det ved jeg ikke, det kan man godt sige. Serien, Oscar på-serien. Der er en ny sæson. Nej, jeg ved ikke, hvad jeg er. Okay, har I hørt, at Oscar på-serien er tilbage? Nej, desværre ikke. Det har I ikke hørt? Hvem er det? Ja, det er fordi folk er nervøse i dag, kan jeg godt mærke på det hele. Selvfølgelig ved de godt, hvad Oscar på er, altså. Hvis man kigger sådan på folk herude, ikke? Altså, man kan jo virkelig bare se, hvordan de glæder sig til den nye sæson af Oscar på. Er I ikke super glade for, at Oscar på-serien er tilbage? Jo, det er super fedt. Ja, nice. Hvad kunne I bedst lide ved sæson 2? det ved jeg ikke. Det var, du var med. Du kan se, folk også smiler, ikke? Det er sjældent, folk smiler i København, ikke? Så, men det er dejligt, når der så kommer en ny sæson ud, så bliver folk lige pludselig glade. Jeg vil bare lige høre, er I ikke også super begejstrede for Oscar på serien tilbage? Jo. Det er tredje sæson? Jo. Hvad kunne I bedst lide ved anden sæson? Det ved jeg sgu ikke. Jeg har ikke set det. Oh, it's just, you look so happy. Like, I wondered why. Like, why we look so happy? Yeah, exactly. Just sunny shine, we walk in Copenhagen, it's nice. It's not because the new season of Oscar on is out? The new season of Oscar on? You know the season? No. It's just like paradise, but like just much better. Get en gang, Oscar på er tilbage med ny sæson. Jeg tror, det er sæson 3, faktisk. Vi skal i hvert fald ud og snakke med nogle mennesker på strædet, så følg med.